teaterfrisør Renvig for en små 3 ugers tid siden, så de noget her ind over Vejle? Ja, det må jeg sige. Det var virkelig forbavsende. Vi sad, familien, min hustru og vores store pige og vores store dreng, og nød vores kaffe. Og ja, vi mente nu, at tiden snart endte, Sputnik skulle indfinde sig. Vi har for slet ikke set den nogensinde før. Og sådan 5 minutter før Sputniks ankomst, det havde været sådan der kl. 21.20, der begyndte vi at småt at kigge, som så mange andre også gør. Og der skete ikke noget, og vi sad og hyggede os, og søster rejste gang på gang, og så siger jeg til hende, nu må du holde op med det, Lilian, for det bliver ikke til noget alligevel. Vi kan ikke se det herfra. Når tiden gik, og så nærmer vi os hen omkring 20 minutter i 10, og søster rejser sig endnu en gang, og så sker det jo, at hun giver et kraftigt se far, siger hun. Og så kunne jeg se på barnet, at der var noget et andet, jeg skulle gøre med vaksom over for, jeg går hen og kigger. Og så er vi der straks ved vinduet alle sammen. Og så ser vi jo det. Ja, jeg kan ikke kalde det flyvende tallerkener. De havde formen af et kors nærmest. Der var 4-5 stykker. Og stærk rosa skær var der over dem. Ja, de er højt oppe. Det er jo komplet umuligt for mennesker at sige, hvor højt de har været. Der var ingen lyd. Vi har vel set dem sådan noget som i cirka 14 sekunder. Og jeg må indrømme, efter det, jeg har set nu, så får man ligesom lidt tillid til det, der foregår ude i universet.